De løber en omgang, og hver gang de har løbet en omgang, så bliver der puttet en sensorcube, som er en farvet plastikterning, i en cylinder, som tilhører deres klasse. Når løbet så er slut, så bliver de her sensorcubes talt sammen, og vi regner gennemsnittet ud, og så finder vi vinderen af pokalen, den gyldne sko. Jeg synes, det er fint nok. Hvorfor det? Det er fordi, at vi får dyrket motion for det meget. Hvorfor ikke bare lade børnene løbe afsted de her 3 kilometer, som vi husker de fleste af os? Så hvorfor det her er lidt anderledes? Jamen det prøvede vi før i tiden, hvor vi startede klokken 10 med en kortere rute. Og der erfarede vi, at børnene de sad fra klokken 8 til klokken 10 og trippede og ventede på at komme afsted og kunne slet ikke vente. Så derfor så besluttede vi os for, at i stedet for de bare skulle sidde der og vente og hoppe, så kunne de lige så godt få lov til at komme ud og brænde noget krudt af. Det er jo en dag, hvor man for alvor mærker fællesskabet. Det er jo ikke, altså til dagligt er det ikke så meget 1. og 6. klasse eksempelvis siger til hinanden. Men på sådan en dag som i dag, der er de sammen, og de store de tager et ansvar for de små, og de hygger sig og har det godt sammen.